Hvad betyder ordet hjem for dig? امروز با سپردن راکت های دور منزل جدید در دسترس نیروهای مسلح مخالف که از طرف ایالات متحده آمریکا تهیه شده است. Overseas today, the last of the American embassy personnel in Afghanistan flew out of the capital, Kabul, today. American armed anti-Soviet Mujahideen guerrillas are in the mountains around the city. Vi ved, at den afghanske militær er ikke stærk nok til at holde de der Taliban væk. Vi er klar over, at når Mujahideen overtager sig, så skal det hævnes. Det vil straffe folk, som de mente var vantro. Altid når man snakker om død, så snakker man altid med det med, altså dø i vand, eller blive druknet, det var det ens. Hvad tænker du der? Jeg tænker på, hvem skal man redde først, hvis den her båd går ned. Så vil jeg gerne hoppe, hvis det er nødt til at ske. Jeg tror, hvis de hoppede i vandet og svømmede, så ville de lige blive hentet af det der skib. Det var lidt sådan. Alle var desperate, og det er de fleste, som vil opnå mig lige der, hvor man ligesom lige række hånden og nå det. Man bliver låst ind i en sådan forladt bygning, der er vagter, og vi sidder ind i den der bygning, som bliver indhegnet samme dag med sådan noget pigtråd. Altså på den måde, de behandlede os, svækkede som om, at de skulle være resten af vores liv. Og det ville sende os tilbage til Afghanistan. Altså det er virkelig ensomt. Frustrerende. Det var altså virkelig pinefuldt. Jeg tror ikke, de fleste har ikke fantasien til at tænke over, hvordan sådan en flygt påvirker en. Hvad det betyder for ens relationer i forhold til andre mennesker. Hvor meget det smadrer en. Hvad betyder ordet hjem for dig?